Jeg startede med at spille musik, da jeg var omkring 3 år faktisk, på sådan et rytmisk samspilshold på folkeskolen. Og så fandt min musiklærer ret hurtigt ud af, at jeg faktisk også godt kunne synge. Så da jeg gik i 3. klasse, der lavede mit eget band. Vi hedder Sleeping Kids. Vi spillede en masse covernumre af Beatles og alt muligt andet godt. Og så var der ligesom så mange andre ting, når man er så ung, så skal man ligesom søge lidt rundt. Og så fandt jeg sådan nogle drenge, jeg havde det sindssygt godt sammen med, og så begyndte jeg at skrive vores egen sange. Og det var i 8. klasse eller sådan noget. Og det var meget sådan... Det var egentlig lidt noget rod. Altså, vi ville helt vildt gerne bevise, at vi kunne spille vores instrumenter og synge. Så det var, der var bass-soloer, guitar-soloer og trommesoloer, når der var ligesom var plads til det. Og det var der jo aldrig rigtigt, men de var der altid. Og efter en periode med at spille med dem, så skulle jeg ligesom finde ud af, at hvem jeg var som musiker, eller hvad jeg kunne have noget på egen hånd. Og jeg flyttede til København og begyndte så at lave lidt musik. Fik et computerprogram, hvor man kunne sidde derhjemme og brygge lidt i de senere nattetimer. Og så gik jeg ellers i gang, og det var lige hvad der kunne. Altså, jeg tror faktisk, det gav lidt sig selv, sådan selve lyden. Fordi at det var om natten, jeg sad og lavede det her musik. Så det var meget sådan afdæmpet. Jeg ville ikke vække nogle naboer. Og så jeg sang meget svagt og meget forsigtigt. Og når jeg spillede på guitaren, så var det meget sådan med blød tommeltot. Og på den måde, så blev det pludselig sådan et klassisk soveværelse musik. Blødt, luftigt, drømmende. Og dengang der holdt jeg det faktisk hemmeligt, hvem der ligesom stod bag musikken. Det var et anonymt projekt. Og det gjorde jeg egentlig fordi, at jeg gerne ville finde ud af, om folk kunne lide musikken, og ikke selve brandet eller personen bag det. Og så pludselig så var der nogen, der faldt over det, og så kom det på det elektriske barometer. Og så fandt jeg jo så ligesom ud af, at okay, der var faktisk nogen, der synes, at det var så godt, at det kunne blive spillet i radioen. Og så stak det ellers bare af derfra, og så stillede det mig ligesom frem, og jeg sagde, at det var mig, der lavede det her. Så spillede jeg med den her genre i nogle år, og efter en koncert på Spot Festival, så mistede jeg bare fuldstændig lysten egentlig. Jeg synes, det var så svært at spille det her inderlige og lidt indadvendte musik, fordi at hver tone og hver lille strofe, den skulle leveres med sådan en nøjagtighed og en inderlighed, som var sindssygt svær at gengive hver gang, jeg var ude at spille koncert. Så tror jeg aldrig rigtig, at jeg var sådan tilfreds, når jeg havde spillet koncert. Så jeg gik ligesom i pause. Jeg skulle lige finde ud af, hvad jeg gerne ville. Og i den her pause, der begyndte jeg så at gense Beverly Hills. Det var sådan en serie, jeg var vokset op med. Og pludselig lagde jeg mærke til, at der var sådan noget musik imellem scenerne. Og det var sådan et M1 Korg elpiano, som rigtig... Altså, det lød så forkert, men det var så fedt. Det lød helt rigtigt på en eller anden måde. Og det instrument og den lyd gav mig egentlig bare lyst til at lave noget musik, som var mere udadvendt og mere dansabelt på en eller anden måde. Og så gik jeg så i gang med at lave en hel plade, som skulle være sådan noget 80'er kitsch fløde. Det måtte ikke blive for seriøst. Jeg lovede mig selv, at jeg ville omfavne alle de der klichéer, der nu opstod. Det vil sige, at nogle gange, når jeg havde lavet et nummer, så synes jeg, at det var næsten for meget. Det var for klichéfyldt. Men dogmet var ligesom, at det var klichéerne, der skulle have lov til at tale for sig selv. For klichéerne er der også for en grund. Det er fordi, det fungerer. Og så lavede jeg den her plade. Og det er så der, jeg er nu. Jeg tror, jeg finder min inspiration mange steder. Jeg tror, jeg finder det ret meget i en popkultur, egentlig.
Det kan være tv-serier, det kan være følelser selvfølgelig også, ikke? Men det kan også være ude på en rejse. Jeg har det sådan, når jeg rejser, så er det som om, jeg oplever virkeligheden lidt mere ægte på en eller anden måde. Altså jeg kan komme gå ned ad gaden i København og kigge på en scooter og ikke tænke så meget over det. Men jeg kan gå ned ad en gade i Frankrig og så stoppe op og se, wow, der er en scooter. Hvad laver den her scooter her? Og så begynder min hjerne ligesom pludselig at skabe de her historier på en eller anden måde. Jeg begynder altså pludselig at stille spørgsmålstegn til det, jeg ser og oplever, når jeg er ude at rejse. Så det er en klart inspirationskilde for mig at komme ud. Og så den klassiske inspirationskilde, det er jo selvfølgelig også mit jeg, mine følelser. Alle de ting, jeg ligesom går igennem, på godt og ondt. Altså. Og der er kærlighed bare en fantastisk ting at skrive om. Fordi det føler man sgu altid. Jeg er uden tvivl mere sanger, end jeg er musiker. Og jeg er meget mere sangskriver, end jeg er guitarist, pianist, bassist osv. Så det er klart der, jeg bliver nødt til at bruge mine forser. Så jeg bruger klart min stemme som et instrument. Fordi det er det, jeg kan. Jeg er ikke en sindssygt god pianist, bassist eller alle mulige andre instrumenter. Men jeg tror faktisk også, det fede ved, at ikke at kunne noget, det er, at man pludselig kan tillade sig alt. Det vil sige, hvis jeg sætter mig ned foran et klaver eller eller andet, så er der ikke nogen regler, fordi jeg kender ikke. Jeg har ikke et musikalsk bagkatalog af viden om akkordskifter og subdominant og dominant osv. Så det vil sige, at jeg tillader mig pludselig at lave en masse ting. Og det gælder også i produktionen. Jeg er simpelthen så uskolet, at jeg pludselig kan finde alle mulige fede og interessante lyde frem i de instrumenter, jeg nogle gange bruger. For 3 år siden, der faldt jeg over et Korg M1, som havde den mest fantastiske lyd. Det var sådan en blanding af nogle stryger og nogle pads, som var sådan. Det omfavnede bare ligesom sådan en hel følelse i en enkelt lyd. Og det blev faktisk på en eller anden måde sådan lidt en lyd, jeg altid lagde på til at starte med. Og det hver gang jeg skrev et nummer, og det kunne godt ende med, at jeg selvfølgelig pillede den lyd ud til sidst, men så havde jeg ligesom et eller andet at bygge ud fra der. Og det samme galt med sådan et elpiano-lyd. Med sådan en chorus på og delay, som også er på M1'eren, som jeg bare synes er så fed. Altså, jeg tror, det er mange gange det der med, at man, når man hører en eller anden lyd, så har jeg det i hvert fald personligt, som, at det bringer mig et eller andet sted hen i en eller anden tankestrøm, eller i hvert fald en eller anden stemning, som jeg har lyst til at udforske mere. Jeg ved faktisk ikke helt, hvor magien opstår for mig i en sangskrivning eller en proces. Jeg tror, det er der, hvor det er sådan, at jeg rammer et eller andet punkt, hvor jeg føler, at okay, der er noget her, som rører mig. Det kan være en lille bro. Det kan være noget vrøvletekst. Det kan være et eller andet, der sådan ligesom danner en tankestrøm. Jeg har det hver gang med, når jeg skriver et nummer. Så synger jeg altid et eller andet over det. Altså, jeg kan lave nogle akkorder, og så kan jeg lave et langt take, hvor jeg bare synger vrøvleord. Og ud af de vrøvleord, så nogle gange, når jeg hører nogle af de der sange, jeg faktisk har lavet, og vender tilbage til nogle af de gamle tidligere, så finder jeg faktisk ud af, at mange af de der vrøvletekst, det faktisk er næsten det samme som det færdige resultat. Jeg tror, at magien er det, at det ligger sådan helt sådan i underbevidstheden for mig. Når jeg åbner munden, og der kommer nogle toner ud, så kommer der også noget tekst ud, og det tekst kommer vel fra et eller andet sted. Det er et sted, som jeg selv sådan lige kan kontrollere.
det er lidt ligesom at trykke play, og så, så sker der et eller andet. Nogle gange er det også noget, der er lort, men, men mange gange så er det virkelig fedt, og det er der, jeg sådan ligesom dykker ned og udvikler mere i tekstuniverset og, og musik. Jeg er ikke særlig disciplineret, når jeg sætter mig ned for at lave musik. Jeg prøvede det en gang, hvor jeg sådan sagde, okay, nu står jeg op klokken 9. Så når klokken er 9:30, så skal jeg sidde foran computeren eller ved gitaren og, og lave et eller andet stykke musik. Og det, det fungerede bare overhovedet ikke for mig. Det kom der sgu ikke noget godt ud af. Mest fordi der ikke rigtig kom noget ud af det egentlig. Det var noget rigtig møg egentlig. Så jeg tror på en eller anden måde, at jeg er bedst, når det er sådan, at jeg egentlig ikke rigtig helt sådan har planlagt, at jeg gerne vil lave musik. Og det er klart, at jeg øver mig sindssygt meget i at sætte mig ned og så sige, okay, nu skal jeg lave et eller andet, fordi det, jeg bliver jo også nødt til at producere noget. Altså. Men det er klart der, hvor det er sådan, at jeg ikke lige har tænkt mig at skrive en sang, at den bedste sang kommer.